Inden I nu forlader os, så skal vi jo vide, hvor vi skal hen næste år. Og derfor står Steffen Kleinschmidt fra Sønderborg, som er kulturudvalgsformand, idrætsudvalg, handel og turisme, klar til at fortælle jer lidt om, hvad vi kan opleve der. Så Steffen, ordet er dit. Tusind tak. Ja, jeg har altid drømt om at følge Flemming i programmet og komme på scenen, efter han lige har været her. Det er jo et fantastisk både at se ham på skærmen og lytte til ham her til topmødet. Super inspirerende og fantastisk at se, hvad han også kan med PowerPoint. Synes I ikke, de passer så fint sammen? Så jeg glæder mig, at jeg både som viceborgmester og som formand for kultur, idræt, handel og turisme kommer til at byde jer velkommen næste år. For i 2020 der holder Danmarks Biblioteksforening nemlig det bibliotekspolitiske topmøde i Sønderborg. Vi glæder os til at byde jer kulturpolitikere, bibliotekschefer og andre fra biblioteks- og kulturverdenen velkommen i en kommune der i Hopla, men også en kommune, hvor bibliotekerne udvikler sig til stadighed. Se, 2020 det er et helt særligt år i det dansk-tyske grænseland. Både os og Biblioteksforeningen er enige om, at 100-året for genforening er et helt oplagt tidspunkt at afholde det bibliotekspolitiske topmøde i det sønderjyske. Og jeg håber, at I er enige. For det er også 100-året for, at et imod hinanden blev til et med hinanden. To mindretal blev skabt på hver sin side af grænsen. Tidligere tiders ufred er blevet erstattet af samarbejde, og en helt særegen kultur og mentalitet er præget af respekt, virkelyst og fællesskab. Det nye multikulturhus i Sønderborg lader fortiden og fremtiden smelte sammen som et stærkt, måske lidt mindre, sønderjysk svar på Dok 1 i Aarhus, med både biblioteket Sønderborg, Deutsche Bücherei Sonderburg og så også Sønderlands Kunstskolen under samme tag. Kender I Sønderborg? Har I været der? Jeg håber, I glæder jer. Og så alligevel så får I lidt inspiration, inden jeg fortsætter mine talene med en lille præsentationsfilm om Sønderborg. Så jeg siger, film op. Et byråd. En fælles vision med fyrtårnsprojekterne Byens Havn, Project Zero og Nordals Ferieresort. Og 6 udvalgte visionsområder for fremtidens Sønderborg. Inden for uddannelse vil der ske et nødvendigt og innovativt skifte mod nye undervisningsformer. Og byrådet vil styrke uddannelsesprofilen med et bredt udbud og et godt ungdomsmiljø. Flere skal motiveres til at blive iværksættere. Og samarbejdet med virksomhederne prioriteres højt. Byrådet vil gå forrest med den grønne omstilling og videreudvikle Project Zero. Vores grønne tiltag er nødvendige for de kommende generationers skyld. Når man lever længere, skal der arbejdes mere effektivt for at få overskud til velfærd. Et øget samarbejde med frivillige og foreninger skal sikre sammenhæng i hele kommunen. Vi skaber rum for nye store oplevelser for lokale og turister.
Sønderborg Kommune vil sætte vores fælles værdier og behov forrest, så vi skaber rammen om det gode liv. Ja, et byråd, en vision. Og jeg håber, at I fik et indtryk af en kommune og et byråd, som i fællesskab er enigt om de store linjer og de store satsninger. Jeg mener i hvert fald, at netop det fælles politiske fodslag er afgørende, har afgørende betydning for, at vi kan rykke og rykke på et niveau, der ligger over det, man kan forvente af en by som Sønderborg. Og jeg tror også, det er helt afgørende for, at vi løfter biblioteket til nye højder. I fik undervejs et glimt af vores næsten nye multikulturhus ved havnen. Det var den der lave hvide bygning med de skæve vinkler ved siden af de der 19 etager. Den 19 etager høje bygning, som jo hedder Alsik. Multikulturhuset er netop et billede på en by, som har ønsket sig en stærkere kulturel profil. For mere end 10 år siden, der tegnede stjernearkitekten Frank Gehry masterplan for byens havn, hvor vi nu, som sagt, næsten er i mål. I dag er det gamle og faldende pakhus blevet renoveret og bygget sammen med et moderne prestigebyggeri, vel også som et hvidt modsvar til den sorte diamant i København. Hotellet åbner dørene i næste måned, og vi glæder os til at vise ikke bare byens havn frem, men hele vores skønne område. Det gør vi i 2020, men det gør vi faktisk også i 2021, når Tour de France lander i Sønderborg og retter alverdens øjne mod os. Vi kan faktisk næsten ikke vente. Men tilbage til Sønderborg Bibliotek. I Sønderborg havde vi i 2007 landets største kommunesammenlægning. 7 kommuner blev til 1. Der var rigtig, rigtig mange biblioteker, store og små, i de 7 kommuner. Der er blevet færre i årene, der er gået siden der, og jeg må i sandhedens interesse siger, at processen desværre ikke er slut endnu. Jeg vil tro, at mange af jer kan genkende scenariet fra jeres egen kommune. 2 lukkede i 2006, og der følger faktisk 2 yderligere i år. Men 7 attraktive biblioteker er tilbage i Sønderborg Kommune. Og vi har faktisk i de forgangne år udviklet biblioteket, nemlig med et nyt, moderne, attraktivt hovedbibliotek i Sønderborg. Og vi er stolte af det, fordi det jo ligger fantastisk, og fordi bygningen er så enestående. Det er et arkitektonisk mesterværk af en sammensmeltning mellem et gammelt pakhus og en moderne, luftig, rummelig bygning. I kommer selv til at opleve og se den i næste år. Og vi er også stolte, fordi det rummer og skaber synergier mellem hovedbiblioteket, det tyske bibliotek og Sønderlands Kunstskole. Og vi er stolte, fordi det er et oplevelseshus, som samler mange til avislæsning, lektielæsning, spil, foredrag, musikalske oplevelser, enten alene eller sammen med andre. Og vi er stolte, fordi vi har et bibliotekspersonale, som med stolthed bemander huset og med høj faglighed løfter oplevelsen for vores borgere. Vi har fokus på 2 helt afgørende temaer, når vi tilpasser os tiden og udviklingen. 1. Kvalitet frem for kvantitet, og 2. bevægelsen fra papir til digitale medier. Jeg vidste, at vi økonomisk udfordrer ligesom alle andre kommuner, men vi holder benhårdt fast i, at vi vil udvikle, ikke afvikle. Vi vil have flere til at bruge bibliotekerne, ikke færre. Og vi vil skabe attraktive tilbud, så borgerne vælger biblioteket til og ikke fra. Jeg håber, I er enige. Jeg bliver glad hvert år, når jeg læser om de af vores lokale skoler, som varmer op til efterårsferien ved at holde læsemaraton. Aviserne bringer skønne billeder af børn, der ligger i deres soveposer eller dyner og hygger sig med en god bog. De læser op for hinanden, de har en forfatter på besøg, de diskuterer, hvilken bog der er bedst, de hygger sig, og de udvikler sig. Og jeg er helt på linje, når vi i oplægget til det topmøde udfordres med spørgsmål om, hvad litteratur og læsning betyder for vores evne til at forstå komplekse problemstillinger og gå imod antidemokratiske strømninger. Det er gode og vigtige spørgsmål, og jeg ser frem til arbejdet med en national læsestrategi, som skal fremme læselysten hos vores børn og unge i Sønderborg, Sønderjylland og resten af landet.
Se, i Sønderborg Byråd, der har vi i fællesskab udarbejdet en vision for arbejdet frem til 2021. På nogle felter arbejder vi med længere perspektiv. Det gælder blandt andet vores vision om at blive Europas første CO2-neutrale område i 2029. Biblioteket Sønderborg er en vigtig ingrediens i mange af visionens fokusområder. Det gælder blandt andet arbejdet med at fastholde og styrke vores position. Bibliotek Sønderborg udarbejder hvert år en virksomhedsplan, og jeg ser først og fremmest planen som et styringsværktøj for biblioteket selv og medarbejderne, men det er også en vældig fin ting for den øvrige administration og også i byrådet. Planen giver i hvert fald mig som udvalgsformand et superfint overblik over, hvor biblioteket Sønderborg er lige nu, og hvor det er på vej hen. Og jeg er glad for, at bibliotekets kompas stadig peger fremad. Biblioteket fastholdes nemlig som et fysisk sted, og hvor vi udvikler nye biblioteksydelser. Det gælder vores lokalbiblioteker rundt i kommunen, og det gælder hovedbiblioteket i Sønderborg. Når vi taler udvikling og ikke afvikling, så kan det blandt andet ses ved, at vi investerer i at ombygge biblioteket i Krosten, men også at vi ombygger børnebiblioteket i Nordborg. Og et af de nye bibliotekets trækplaster er faktisk en virtuel og interaktiv model af Alsund, men også en podcast om G2020, det vil sige 100-årets markering for genforening næste år. Og så er det for det tredje også et kampagnemodul til OS2-display, der udvikles i samarbejde med Aarhus Kommunes biblioteker. Ja, Aarhus, og det var jo dem, vi var oppe imod, da vi kæmpede om titlen som europæisk kulturstad. Det er nye tider, og tak for samarbejdet i øvrigt, Aarhus. At bibliotekerne er andet og meget mere end bøger og lyd, kan man se, når man kigger i magasinet, som også ligger rundt omkring her i salen. Det findes på tryk, og jeg vil gerne opfordre til at kigge i det. Der præsenteres en flæng af aktiviteter, udstillinger, forfatterskole, hjælp til at søge Kulturministeriets talentpulje, hjælp til at lave lydavis, en serie arrangementer for unge studerende på universitetet og på ungdomsuddannelserne. Genforeningsmarkeringen 2020 er med igen her. Der præsenteres børneteater, kortfilmfestival, tilbud om hjælp til et godt sprogstart for de mindste, og igen samarbejdet i Multikulturhuset mellem det tyske bibliotek, det danske bibliotek og kunstskolen. Til enhver eneste aktivitet, der er der knyttet et resultatkrav, som bibliotekerne selv har opstillet, og de arbejder nemlig med ord, og det er vel at mærke ikke tomme ord. Så på gensyn den 16. og 17. april 2020, hvor vi fortsætter fortællingen om det moderne bibliotek, hvor vi fortsætter fortællingen om det moderne grænseland, om forskellighed, om fællesskab, og om hvordan vi som mennesker og som biblioteker kan bygge bro. Jeg ved ikke, om vi også i Sønderborg mødes til kædedans, men jeg forestiller mig, at der er en lignende symbolik omkring topmødet i Sønderborg. Så jeg håber, vi ses. Tak skal I have. Tak, Stefan. 2020 i Sønderborg. Det bliver spændende med et nyt bibliotek og kulturhus. Super. Jeg håber, I har haft nogle gode dage. Jeg håber, I har fået snakket med nogen. I er blevet inspireret. Nu er der egentlig bare at sige god tur hjem. Der er en frokostpose op til alle, der har lyst. Og pas godt på hinanden og jer selv. Og vi ses 2020 i Sønderborg. Tak for det.